Lasses Musikteater er nu på Landevejen med en forestilling, hvor du kan møde de bedste musikere helt tilbage fra middelalderen og frem til i dag. Du kan blandt andet møde munkedrengen Gregor. Du kommer også til at opleve folkemusik fra flere forskellige lande. Blandt andet Indien, hvor Raja kommer fra. Men på min cykel, der sidder der en ko. Den ikke flyttede sig, den var det glo. Når jeg skal over gaden, står der en ko. Den står det bare det der og siger må. Hov. Filmer du med den kamera? Kommer jeg på den tv? Ja, det tager vi lige igen. Klar den igen. Der er mange følelser i musik. I Spanien er musikken meget temperamentsfuld. Det vil du opleve, når du møder El Toreador. Ja, som du kan se, sker der lidt af hvert i Lasses Musikteater. Og der sker endnu mere. Faktisk har jeg 8 venner med i min forestilling, og de er alle sammen med mig rundt i Danmark, hvor vi optræder på skoler, biblioteker og mange andre steder. Vi ses derude.